Kom nu. Ja. Kom nu. Kom så. Kom nu, Karim. Kom nu. Kom ud af rotagen. Kom. Fint. Det ser godt ud. Okay. Op i en bevægelse. Ja. Kom nu. Kom nu. Fast. Kom nu! Så mulighed på vej op. Kom nu. Kom nu. Kom nu, der er masser, Karim. Kom nu. Stille og roligt. Bare til hele vejen. Kom nu, Karim. Kom nu.